kommer en lille finte, og der ved jeg ikke, der er to muligheder at tage den på. Fordi første finger over i anden bold igen, på anden og tredje streng. Ligesom vi startede. Du skal bare have femte streng, du løser basen. Ja, ja. Flot, flot, flot. Hvor længe har du gået til undervisning her i School of Music? Knap 4 år. Knap 4 år? Ja. Hvad er det vigtigste ved at modtage undervisning for dig? Det er, at jeg får bedre færdigheder ved at gå her, og jeg får mere selvtillid ved at gå her, da vi har sådan koncerter hver år. Har det på nogen måde forberedt dig på din optræden i X-Factor? Ja, det har da helt klart givet mig selvtilliden, fordi at jeg ligesom har fået at vide hernede, at jeg rent faktisk kan noget. Og de har også gjort mig opmærksom på, hvad jeg kan gøre bedre, og hjulpet mig med det, så jeg kan rigtig godt lide det. Hvor meget synes du, du har udviklet dig siden X-Factor? Rigtig meget. Både sådan personligt, også med at Michael, min lærer, han har hjulpet mig rigtig meget med at så komme videre og begynde at skrive på mit eget, og han har hjulpet mig lidt med at komponere en lille smule, så det er jeg meget taknemmelig for. Tell me if you can. Oh, that grace. Oh, that body. Oh, that face. Makes me wanna party. He is my sign.